Nå, jeg har forsømt min udfordring lidt, fordi at jeg blev inviteret en tur til Ebeltoft, og det kan man jo ikke sige nej tak til. Så der har jeg været oppe den sidste eller i går, og så er jeg kommet hjem her til morgen, og det har været helt fantastisk. Og der har jeg fået en masse inspiration. Det jeg er i gang med lige nu, det er, som I kan se på den sidste video, at jeg har været ude og fotografere en af mine modeller, som havde gazebind rundt. Og som I kan huske fra den første video, så skulle jeg lave et eller andet med det her gazebind. Så det har jeg gjort nu. Og i hele den proces, der bare poppet en masse crazy idéer op ind i mit hoved. Så det skal jeg bruge de næste par dage på lige at undersøge, hvad det handler om. Jeg har også skrevet en blog omkring ensomheden. Og det billede, jeg kommer til at lave nu, kommer til at lave et match med ensomheden og gazebindet, isolation, som jeg har skrevet lidt om på min blog. Det er jo gigatabuemne for alle, mere eller mindre, medmindre man ved, hvordan man skal gribe det an, hvis man ser nogen er ensom, eller nogle af ens venner kommer, og så siger jeg føler mig enormt ensom. Så er det jo, hvordan taler vi om det? Hvad for nogle spørgsmål stiller vi? Som jeg også skrev på min blog, har folk en tendens til at hive socialkortet op. Så skal du ud og møde en masse mennesker. Men ikke, det er ikke det, ensomheden den handler om, og det er at møde en masse mennesker. Det kan det også være for nogen. Men ensomheden den handler bottom line, for mit vedkommende i hvert fald, om at man bliver set, og man bliver hørt, og der bliver lyttet til, hvad det er, man siger. Så det har jeg prøvet at se, om jeg kan få endnu mere ud af det her billede. Og i hele den her proces, så er der nogle andre skøre ting, som er poppet op, som jeg skal lave med smadrede spejle. Så lige nu er jeg på udkig efter et smadret spejl. Jeg skal have fat i en model igen til at lave hele den her serie, som jeg er i gang med, som bare popper op. Når man fordyber sig, som jeg har gjort her de sidste 4-5 dage, og ens hjerne kun er fokuseret på at lave noget kreativt, så kommer man ind i sådan en eller anden hule, hvor der bliver åbnet op for alle muligheder. Det er ret vildt. Sådan en proces har jeg slet ikke været i nogensinde. Jeg har været meget struktureret og var meget sådan proaktiv. Nu skal vi lave, nu skal vi lave, nu skal vi lave. Og den her idé, og den her idé. Men når man ligesom lader sig flyde med, så sker der altså alle mulige skøre ting. Og når der er ro til det, jeg skulle lige bruge de første par dage på, fordi det var jo en ufrivillig ferie, fordi jeg havde ikke nogen bookinger lige pludselig. Og det opdagede jeg først alt for sent, hvor jeg så tænkte, når man så må jeg jo gøre noget andet. Og det at gøre noget andet, var det at gøre ingenting. Det tog mig lige et par dage at komme ind i den proces, fordi jeg var meget sådan målrettet. Vi skulle det, og jeg skal have fat i det, og jeg skal have planlagt det. Og da det ligesom var på plads, så er det ligesom at ligge på vandet og flyde. Og så kommer der en stor bølge, og så kommer man lidt nedenunder vandet, og så tænker man, fuck, det her det overlever jeg aldrig. Og så kommer man lidt op, og ja, okay, nu skinner solen også. Og det er faktisk at ligge og flyde, og så kommer ørerne under vandet. Nu kan jeg ikke høre, nu kan jeg bare høre min egen stemme. Åh, det kan også være skræmmende. Og så kommer man op, og du ved, og så ser, altså, så det er det der med at flyde med, og hvor kommer man så hen? Og så kommer man bare til nye mål, og til nye mennesker, og til ny energi, og til anderledes energi. Og spørgsmålet, om jeg ikke ville have været kommet der til alligevel, selvom jeg havde været målrettet. Så det er sådan en verden, jeg godt kan lide lidt at udforske, og lidt med at go with the flow, og nogle gange svømme imod strømmen.
Det var dagens ord i dag. Måske skulle jeg have skrevet det på en blog, jeg ved det ikke. Jeg ved heller ikke, om det giver mening for dig. Men det er det, der er sket de sidste par dage, hvor jeg ikke har været på. Eller den sidste dag, hvor jeg ikke har været på. Så fantastisk godt vejr. Ha' en god dag.